det her, ikke? Og så bagefter bare ind i en sauna. Ja. Ja, jeg tror, hvad med den der sauna der? Skal du ikke Skal vi ikke lave en sauna? Jo, jeg skal lave en sauna deroppe. Ja. Det bliver lidt bedre vejr. Skal vi prøve at vende her? Der. Så hvis du tager på højre side nu, bare fuld smadret på højre side. Go, go, go. Fuld smadret. Fuld smadret. Sådan der. Okay. Du er på vej over søen nu? Det er fandme fedt. Det var stille. Det er eventyr. Det er grineren. Tag lige spruder, mand. Det har jeg ikke lige prøvet før. Nej, det har jeg fandme heller ikke. Bare ligge der. Hvor langt skal vi? Jeg tror, vi skal vende om. Jamen, skal vi bare give den fuld smadret derudad? Ja, bare ud til Ørnerede der. Ja. Så starter det igen.
Tyk her, hva'? Prøv lige at hold. Hold! Kommer der vand ind? Ja, vi skal bare lige se, fordi hvis du kigger på iset omkring øen. Ja, jeg tænker, vi skal bare sådan venstre hen. Ja, enten det, eller så skal vi smadre isen, inden vi sejler ind i den, så vi sådan hele tiden hakker. Ja. Sejler ind, hakker, sejler ind, og så bare finde det korteste sted, hvor der ikke er hvid is. Ja. God plan. Fordi jeg tror alligevel, den får nogle hug her. Vi skal holde derhen mod venstre. Jo, præcis. Der ligner det, der går ind af, ikke? Jamen, der er også fladt der, så vi kan komme nemt ind. Er det der ved det gule skilt derovre? Gule skilt? Nej, lidt mere til venstre. Det er helt derhen derinde, Okay, men der ser det også fint ud. lad os prøve. Kom lidt tættere på. Foran. Ja. Så kan jeg prøve at sejle, mens du hakker. Hvis du bare hakker en lige linje foran. Og ellers så skal du hakke sådan her også, mand. Ja. Ellers skal du hakke sådan her. Er det foran? I sådan en V. Ja, sådan der. Ja. Det tror jeg hjælper, det der. Det er hårdere. Vi kan komme sådan derinde, ikke? Rundt om. Så kan vi komme på bagsiden dommen. Ja. Så skal vi slet ikke ind på det tykke. Nej, jeg synes, vi skal tage den sådan hen og så rundt. Ja, det er nok. Det ser ud til, at der ikke er noget hvidt der. Det er en god idé.
være en god idé. Kan du hakke? Er det ikke vildt tykt her? Skal vi se, om vi kan få snuden derovre af? Det er hårdt arbejde. Hvordan fanger du det? Så jeg også tænkt på. Jeg skal ikke komme og sige, at vi ikke har fået nogle udfordringer med i dag. Perfekt. Sådan der. Er det ikke her, vi skal være? Hvad? Er det ikke her? Jo. Perfekt, mand. Hold da kæft.